Jeg har tidligere arbejdet med lovgivningsarbejde i et ministerium, og så har jeg været advokat, fuldmægtig advokat i et advokatkontor i København, hvor jeg arbejdede med erhvervsret. Og så har jeg været in-house jurist i en hedgefondvirksomhed i USA. Og da jeg flyttede hjem, så blev jeg efter noget tid gymnasielærer her på HHX i erhvervsret. De kompetencer, som jeg har tilegnet mig i mit arbejdsliv tidligere, som jeg kan bruge nu, det er rigtig meget, at det er jeg har en praktisk erfaring, som kommer eleverne til gavn. Det handler om, at jeg har selv prøvet at lave alle de ting, som de skal lære noget om, som ellers kunne blive meget hurtigt blive teoretisk og meget tørt. Det bliver meget levende. Og jeg har mange gode praktiske eksempler. For eksempel, hvis vi skal kigge på noget om aftaler og kontrakter, så har jeg måske en kontrakt, som jeg selv har skrevet som advokat, som jeg kan vise dem, og som de kan arbejde med og se, hvordan det i virkeligheden ser ud. Vi kan også for eksempel lave retssagsrollespil, og jeg har også mange kontakter fra mit arbejdsliv, som tit er interesseret i at være med til at lave et eller andet med eleverne, noget undervisning, eller de kommer på studiebesøg. Så der er rigtig mange ting fra den branche, som eleverne har meget glæde af. Og jeg tror også, at det er inspirerende for dem at møde en underviser, som har praktisk erfaring med alt det, stort set, vi skal lære i det fag. Når man bliver gymnasielærer, så begynder man stille og roligt at opbygge noget viden om pædagogik og læring. Det vil sige noget om psykologien omkring læring og nogle metoder til, hvordan man kan formidle den viden, man gerne vil formidle til sine elever. Og det er rigtig spændende, og man får også på et gymnasium nogle kolleger, som allerede er rigtig dygtige til det, og som ofte gerne vil viderebringe den erfaring og den viden, de har, så man bliver en dygtigere lærer. Og det er rigtig spændende, og man kan mærke med det samme, om man er på rette spor. Det kan man mærke med det samme i klasselokalet. Og det er sådan set det, som er, synes jeg, er det allermest spændende ved jobbet som gymnasielærer. Når man går fra et almindeligt arbejde til at blive gymnasielærer, så for mit vedkommende, synes jeg, udfordringen var, at man er meget bundet i de her moduler, som er altså på minuttet, der skal undervisningen passe til lige det modul tidsmæssigt. Det synes jeg stadigvæk er rigtig, rigtig svært. Men man bliver bedre jo længere, man øver sig selvfølgelig. Og noget andet, der godt kan være en udfordring, men også er det spændende, det er jo ligesom at få nogle værktøjer ned i sin pædagogiske værktøjskasse, lære nogle gode måder at formidle viden på. Til dem, der overvejer at prøve arbejdet som gymnasielærer, så synes jeg, at det er en god idé at overveje, om man interesserer sig for læring og formidling og gerne vil udvikle de kompetencer. Det er rigtig meget det, jobbet handler om. Og også om man er indstillet på den planlægning, det kræver, og også den frihed, man arbejder under. Og så skal man bare prøve det. Det er måske ikke for alle, men hvis man kan lide de ting, så er der nok en sandsynlighed for, at man faktisk vil synes, det er rigtig, rigtig spændende og rigtig udviklende for en selv.